og får så et face-off, men altså utrolig vigtigt, at OB fik reddet sig ud af den her situation. Og her er Zetlak med igen, kommer lige ind og tager pucken, så er det 4-4. Og Zetlak, nu kommer han ind fra start på boksen, afgør, udligner til 1-1 i kampe. 1 minut og 29, og kun et par sekunder efter at være kommet ind fra straffeboksen, der tager de fusen. Det er jo noget måde at komme tilbage i kampen på. Direkt fra straffeboksen. God pasning, som han banker ind. Så må man sige, at Gigantium Isarena, den koger i øjeblikket. Den eksploderer fuldstændig. Her kommer Zetlak ind. Tobias Holm, der jagter den der, ser op, orienterer sig, og så lægger han tilbage, og så direkte i mål. Og der tager altså ikke mere end 4-5-6 sekunder for Zetlak at køre fra straffeboksen og dernede. Han var lige ved at blive skurk. Zetlak med sin dumme udvisning kort før tid havde nået nær kamp. Nu bliver han altså helt i stedet. Her ser vi, at han træder ud på banen. Og så endnu en gang. Godt set af Tobias Holm. Og perfekt træf, man får på den first timer der. Ja, det er det virkelig. 4-3 sejr til OB. Tillykke med det, OB-træner Hans Ehlers. En fantastisk kulisse afslutning det her. Hvad siger du til det?